Nå, hun vil lige rokere lidt rundt, og så nusses igen på maven. Jeg kan i hvert fald mærke et par killinger derinde. Please subscribe and like my videos. Og igen, så er jeg blevet udelukket fra at kan kommentere og like videoer på Facebook. Like, opslag og kommentere. Jeg har lidt på fornemmelsen, at der er en eller anden, der har ondt i røven over et eller andet omkring mig. Og det er jeg mega træt af. Så hvis I finder ud af, og vi, eller hvis I vil hjælpe med at finde ud af det, må I meget gerne det. Fordi så regner jeg faktisk med, at jeg anmelder personen for chikane. Og ellers så bliver det næste, at jeg går til politiet for at få Facebook til at stoppe med at signere mig. Hvis det er det, der skal til, eller så bliver det en advokat. Jeg gider ikke det der mere. Og den aller sidste mulighed, det er, at jeg lukker min Facebook-konto. Og hvad det hedder, forbliver på Twitter i stedet for. Jeg gider det ikke mere. Det er så trættende, det her. Men ja. Åh, min arm, Rosita.